Altså på bane 1. Økonomisk Forening Øf på bane 2. Umbi på bane 3. Foot. Vi er klar til finalen. Kære Aarhus, vi tæller ned. 3, 2, 1, go! Finale! Umbi, forrest! Forrest, Umbi! Nej, var han hurtigt op ad vandet. Umbi er allerede i gang med at snurre de 10 gange rundt. Det er vanvittig fart, det her foregår i. Ja, Umbi er på vej retur. Ja, der skal altså ikke gå noget galt. Der skal ikke gå noget galt i de skift her. Super stærk skift. Første skift. Men også for begge de to. Ah, konkursbåden var lidt på fejlkurs. Umbi klart op ad andet først. Så er alle tre op på land. Men Umbi stadig med en solid føring. Så skal han ramme båden. Det lykkes fint. Fiskeraketten er i fart. Endnu et sikkert skift fra Umbi. Altså tredje sejler, der er i båden. Umbis føring er skrumpet en lille smule. Stadig ikke længere efter, end det kan lade sig gøre. Hvis der kommer et fejltrin fra Umbi. De virker meget sikre lige nu. Umbi er tilbage i båden. Sejler stærkt hjem den der gang også. Og ingeniørerne er lige nu på anden pladsen, hvilket er en placering bedre end sidste år. Voldsomt blæst op. Næst sidste tur altså for alle tre finaledeltagere. Kan Umbi holde føringen? Ingeniørerne er på land. Foot kæmper virkelig for at komme tilbage lige nu. Endnu et godt skift for Umbi. Så ser det rigtig, rigtig godt ud for Umbilicus nu. Skifter til sidste mand her, Umbilicus. Sidste tur. Og det er Mathias i Umbis båd. Foot skifter til sidste mand her. Det skal være en meget, meget stærk spurt fra Foot, hvis de skal op. Mathias er allerede i gang med at snurre rundt de 10 gange. Mads, undskyld. Ja, så kan de så ikke ser det ud, som om den er hjemme. Umbilicus med 2 meter. 1 meter. Der er det en realitet. Umbilicus vinder for andet år i træk. For 12. gang i alt. Foot bliver nummer 2. Anden plads til ingeniørerne. 1 plads bedre end sidste år. Og der har vi økonomerne i mål. På 3. pladsen. Ja, det var en meget, meget, meget sikker sejr til Umbi. Det må vi sige. Favoritværdigheden har de taget tilbage. Nej, prøv at se de jubelscener her fra Umbilicus. Der er ingen tvivl om, hvor vigtigt det er det her. Og hvad siger I derovre, Umbilicus? Er I med? Er det en sejr, I kan bruge til noget? Umbilicus og det gyldne bækken, mine damer og herrer! Så skal der åbne champagne.